Vi har taget matchende familie sweaters på. Hvad har du på maven, skat? Du. Oj, hvad er det? Bip, bip. Hvad er hvad? Det er Rudolf, ja. Wow, wow. Det kan vi godt se. Vi tænkte, vi ville tage jer med her vores juleaften. Lillis sådan, ja. Lillis første sådan rigtig jul. Fordi sidste år, der sov du bare. Nu skal du være med til den juletræ. Det glæder vi os til. Og lige nu, der står vi og venter på, at maden bliver færdig i ovnen. Vi har lavet sådan en linsesteg. Den er åbenbart lidt længere om at bage, end vi havde regnet med, så vi er lidt sent på den. Det var lidt svært at flette den. Prøv at se her. Det er simpelthen det glade køkken, det her. Lille sidder og spiser valnødder med skal på, og Christina fletter. Det er altså svært, det her. Ej. Det er sådan, det er. Det er faktisk lidt svært. Håber, det smager bedre, det selv. Tada! Ser det godt ud? Ja. Ja! Nu ringer uret. Hun vil hellere tage den ud. Okay, prøv lige at se. Det ser da meget godt ud. Er I klar til at gå? Yes. Er I klar til jul? Ja! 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 Så er vi her! Det er faktisk mit barndomshjem. Det har I vist aldrig set før. Her er jeg vokset op. Og min far bor her stadig. Min forældre er jo skilt, men altså min far bor her stadig. Det er så hyggeligt. Kan vi gå ind? Jeg er så nervøs for at tage den her linsesteg på jorden. Og der er julekrans på døren. Hej! Hej, mor! Hej, far! Hej! God jul, hvis du har. Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go out. Nej, har du fået nissehue på? Hvor har du fundet den hen, skat? Det her var mit gamle værelse faktisk, da jeg var lille. Ej, der er legetøjet. Nu er det blevet legeværelse her juleaften. Så er stadig et billede af Christina, 12 år. Det er sjovt. Lille? Ej, skat. Hov, Lili. Kan vi lade dem stå? Kan vi gå ind i stuen, skat? Lili? Nej, nej. Nej, nej. Din lille bisse. Din lille bisse. Kan vi gå ind og finde alle gaverne? Der er hele vores gavepose her. Kan vi gå ind i stuen, skat? Hov, det er jo gavepapir. Kom. Kan vi se, hvad det laver inde i stuen, Lili? Hvad har I gang i herinde? Det her er min tossede familie. Hvad gør det ud for det der? Man skal lægge den, og så skal man skyde sådan der. Men der er ikke, det er ikke noget med, at man skiftes, man skal bare blive ved. Go! Vi er sådan lidt en anderledes familie, tror jeg godt, man kan sige. Fordi det er både min far og min mor, selvom de er skilt. Og min søskendes mor og min fars kæreste. Og vi er 17 mennesker i alt, så det er rimelig mange. Men altså, jeg er jo bare virkelig glad for, at alle kan sammen og hygger sig sammen. Så nu skal vi til at spise. We'll be chillin' and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling. Jeg er sikker på, at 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 jeg er sikker
fortsætter bare om træet. Hvad så? Med det hårde der? Nu er det jul igen. Hej. Kommer du, Lili? Nå. Lili, morfar skal tænde juletræet. Vi skal gå ud. Ja. Nu skal du ud i køkkenet. Kom, skal. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to laugh. Hvad har du fået, Lili? Ej, hvad er det for en fin en? Er det en elefantlampe? Hvad siger den? Lili, kan du sige tak? Jeg kan godt. Tak, det var godt. Vi går lige ind og tager nattøj på. Lili er ved at være lidt træt. Klokken er også ved. Snart 9. Hun plejer at sove klokken 7. Ej, har du fået en elefantlampe, skat? Ja, du er heldig. Jeg sover lille. Jeg er lige ved at skifte til en lidt tyndere bluse, så det blev lige lidt varmt. Løs med det til de andre. Hvad laver I? Fylder os lidt op med... Fylder op med skuff. Vi har da købt nok, tror jeg. Og hårfar. Nå, stopper. Skal du åbne din gave? Jeg har købt noget, som du ikke har ønsket dig, men som du ikke... Jeg havde ikke ønsket dig. Nej, du ønskede ikke noget, jo, men... Jeg tror, at... Du ved ikke, du ønsker dig det, men du har brug for det. Ej. Ej, tak, skat. Kan du se, hvad det er? Ja, det er en taske. Fordi din gamle er ved at knække. Jeg har syet Kristoffers rygsæk 2-3 gange efterhånden, fordi stropperne er ved at knække af. Nej, den er fed. Tak. Kan du lide den? Ja, den er fed. Tak, Kristoffer og Lille. Hvor fik de så at vide den første gang? Så lidt lille. Lidt lille. Jeg var kræa. Jeg var kræa. Jeg er meget spændt. Kan du godt stå? Kan du godt regne ud, hvad det er? 5. januar. Bedste forældre, der passer, Lili. Skal vi have brød? Og biografen? Med popcorn? Så skal vi ud og shoppe? Og have varm chokolade? Ej, hvor er det genialt, det her sted. Og på VVS spise? Ej. Hold nu op. Ej, hvor er det en fin gave, skat. Ej, det er helt vildt. Det er forsigtigt hjemme, ikke? Ja, Lili sover. Ja, Lili sover. Ja. Der står de. Hej, hej. Hej, hej. Tak for i aften. Hej, hej. Nå, ej, det var en hyggelig juleaften. Ja, det var så hyggeligt. Og nu klokken er 20:01, så er det også på tide at komme hjem. Ja, og det lykkedes at få Lili ud i bilen, og nu sover hun igen. Men nu vil vi slutte. Tak fordi du kiggede med, og vi ses bare i næste video. God jul. Hej hej.